Jeg startede med at fik foretaget en maveplastik. Resultatet blev meget flottere, end jeg overhovedet havde kunne forestille mig. Så derfor var jeg slet ikke i tvivl om, at det her var vejen frem til at få fuldendt min livsstilsændring og komme af med det løse hud. Og jeg har været så glad for resultatet. Og det har så gjort, at alle de fysiske og selvfølgelig også psykiske gener, jeg har haft, de er væk. Og nu kan jeg leve det liv, jeg gerne vil, og gå i det tøj, jeg gerne vil.